hedder Oliver Blok, jeg er 22 år gammel. Til hverdag der arbejder jeg på sandwichbar og laver sociale medier. Udover det, så elsker jeg selvfølgelig at træne. Jeg træner cirka 6 gange om ugen. Træner primært for ligesom, at føle mig godt tilpas. Jeg har det sgu bare bedre efter en rigtig, rigtig god træning. Det er mit højdepunkt på dagen at komme op og træne. Jeg tager selvfølgelig også BCA, men det er ikke noget, jeg går super, super meget op i. Det er altså ikke noget af det aller vigtigste, som f.eks. kreatin, proteinpulver. Men det er for mig en rigtig god måde at få vandet på i løbet af en dag, fordi det smager pissegodt. Og udover det, så får du selvfølgelig også nogle gains med, fordi det er BCA, og der er aminosyre i. For eksempel leucin, som er en af de vigtigste byggesten til dine muskler. Så der er ikke nogen grund til ikke at drikke det, men det er ikke det vigtigste.